Hvad vil det sige at være ung? Ja, hvad vil det sige at være ung? Altså, nu snakkede du om lige før det her med, hvornår går det fra at være barn til ung til voksen. Altså, og jeg tror måske ikke, man skal tænke så meget over nogle rituelle overgange, altså som man tidligere har haft, måske konfirmationen, der har været sådan den begivenhed, der ligesom har fastslået, at nu går du fra barn til voksen. Der tror jeg måske, det er lidt mere flydende i dag, og i hvert fald, at det her med barn til ung, nu talte vi lidt om det her tween-begreb før, altså kommer det endnu tidligere, bliver børn endnu mere bevidste om, at man overskrider den fase der, sker det tidligere i dag, måske. Men det med voksen, jeg kommer til at tænke på, at der var det her op og vende på et tidspunkt, sådan en afstemning. Med Metallica, sådan, er det for meget, at de her midt 50'erne spiller heavy metal musik, eller sådan, er det usmageligt eller ej? Sådan lidt åndssvagt spørgsmål, men sådan, nej, det er det vel ikke, hvis man bliver ved med at føle sig, føle, at det giver mening. Så jeg tror rigtig mange, altså i dag, altså nu kan jeg kun tale for mig selv, men at man ligesom bygger videre på det, man har haft i sin ungdom, og tager det med sig hele livet, frem for at man måske oplever, at der er sådan mere, hvad kan man sige, sort-hvid overgang fra det ene til det andet.